Drikker du nok vand? Mange glemmer det, og det skal der gøres noget ved. Hele 3/4 af studerende drikker mindre end hvad kroppen til daglig har brug for. Kroppen består af ca. 70% vand. Det alene burde fortælle os, at vi har brug for en masse vand. Men hvor meget vand har vi egentlig behov for? Vi har brug for vand for, at kroppen kan fungere. Det spiller en hovedrolle i vores evne til at tænke, huske og holde koncentrationen. Vand påvirker også dit energiniveau positivt, gør dig frisk og i bedre humør. Vand er vigtigt for at pleje kroppen og holde den smuk og ungdommelig. Mangel på vand kan være årsagen til sult og skal bruges til at fordøje maden. Mere vand kan derfor hjælpe med til vægttab. Vand er afgørende for at holde kroppen sund. Fordelen er mange. En sundere og renere krop får hele systemet til at køre bedre. Samtidig forebygger du en lang række sygdomme ved at drikke vand. Vand er kroppens brændstof. Kroppen bruger til daglig i gennemsnit 1,7 liter vand, så for at kroppen kan fungere normalt, skal vi bruge mindst 2 liter vand om dagen. Dyrker man sport eller er fysisk aktiv, bør man indtage hele 3-6 liter vand. Beregn præcis hvor meget vand du har brug for på drikmerevand.dk i samarbejde med Komiteen for Sundhedsoplysning.